Velkommen indenfor. Så er der gået endnu en uge. Det er blevet lørdag, og dermed tid til ugens bilnyheds maginé I dag skal det handle om nye safety ratings fra Euro NCAP. Der er nogle biler, der overrasker både positivt og negativt. Så skal det handle om den nye Mercedes SL. Så skal det handle om Toyota, der bare spytter biler ud nu. Men hastighed, hvor selv som out så tænker sådan lidt, okay, kan en kollektion ikke holde lidt længere? Og så har vi også den nye ID5 på programmet. Super spændende. Men inden vi når dertil, så er der lige et par housekeeping ting. For det første, så undskyld, jeg ligner udskidt æblegrød, men jeg har corona. Ja, jeg er vaccineret, men jeg var et smut i Belgien i sidste uge for at køre. Den nye Volvo C40 for jeres skyld, og jeg tror, jeg samler noget op i lufthavnen på vej men jeg er i hvert fald påvist positiv, så jeg sidder her og selv isolerer. Det er derfor, jeg ligner udskidt æblegrød. Det er derfor, jeg ikke er men alternativet var, at jeg ikke fik nogle bilnyheder. Så jeg prøver lige at give jer sådan en omgang coronaramt lørdags bilnyheder. Derudover, så husk, der er en hel uge tilbage af vores før Black Friday udsalg på Køffer Kofferhandskers webshop, hvor du får 20%, hvis du bruger koden Black Du kan også bruge linket her i hjørnet, så kommer du direkte ind på siden. Og noget nyt og spændende og fedt er, at nu er der også kommet køerhandsker i konjakfarve. Det vil sige den her fede Randers handske i lammeskin, som man kan på sin trykfølsomme skærm også, den har også kommet i cognac farve. Jeg har ikke lige fået et par hjem, de ligger på lageret. Men ind og tjek det ud på webshoppen www.kfdokørhandsker.dk og, og så husk lige, abonner hvis ikke du allerede abonnerer, fordi jeg har et mål om at nå 25.000 abonnenter inden jul, det sagde jeg i sidste uge i videoen, og der er kommet næsten 400 nye abonnenter på den sidste uge, så det er så fedt, men abonner. Del den her video til alle jeres bilnørdede venner, både fordi de kan få nogle bilnyheder, men også fordi de kan få en fed rabat på webshoppen en uge endnu. nu, og så fordi de skal abonnere, sådan, så vi ligesom kan få spredt det glade bilentusiastiske budskab. Nå, men lad os kigge på de der bilnyheder, for det er ligesom derfor, vi er her. Vi starter i Tyskland hos Mercedes. Mercedes har nu vist billeder af den nye Mercedes SL, der kommer til næste år. Det bliver den syvende generation SL, og SL er jo ligesom topmålet af hvad hedder det, åben sportsvogn hos Mercedes-Benz. Den kommer indledningsvis som en SL55 og en SL63. Navnene afslører, at den her bil den er ikke udviklet hos Mercedes selv, men hos underafdelingen AMG. Så forvent en bil, der er meget performanceorienteret. Hestekraft wise så er vi lige under 500 hestekræfter i SL55 og lige under 600 hestekræfter i SL63. De har begge to en 4.0 liters V8-motor, den som AMG excellerer med for tiden, så ikke nogen V12'ere umiddelbart i SL-udgaven, så der vil være nogle araber og russere, som handler andet sted, hvis de vil have en åben v 12er men det er den vej, det går. Motoren bliver mindre og mindre. Det kan også godt være, at der kommer en mere kraftfuld udgave, måske med noget elektrificering. Det ved vi ikke rigtigt endnu. Hvad er der ellers nyt? I forhold til forgængeren, så er den blevet 18 procent stivere, og det er altid noget med åbne biler. Hvordan får man bygget dem således, at de bevarer den der stivhed, som en coupé har, for ellers kan de godt være lidt lidt mere uinteressant, når man kommer rundt i hurtige kurer, Men det har de formået at gøre, at de har også sænket tyngdepunktet en smule. Så er det blevet lettere, og det kan delvis forklares ved, at toppen, altså taget, det er nu en stofklud, hvor på forgængeren havde man stålfoldetag. Men stoftagene er nu blevet så gode, både til, i forhold til at holde, kulde og varme, og i forhold til at støjdæmpe osv., at man har valgt stofløsning, fordi den jo simpelthen bare er lettere. Men med masser af lag i sådan en så kan man gøre det lige så godt som en stål top. En ny ting er også sædekonfigurationen. Det er igen en 2 plus 2. Der har været nogle, øh, nogle tid, hvor SL'erne bare har været to personers øh, åbne Grand Turismobiler, men nu er der simpelthen kommet bagsæder. Men du skal ikke putte dine to basketballspillende bedste venner ind på bagsæder. Det kommer ikke til at ske. Det er mest til pakker fra GLS, til sportstasker og til små børn. Indvendigt får den det meste af den teknologi, vi har set i den nye S-klasse, det vil sige head-up-display augmented reality og store skærme osv. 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 Så kabinen ligner en moderne mercedes kabinen med masser af digitale lækkerier, og desværre også masser af pianolag, men det lader til at være den vej, Mercedes har valgt at gå nu, hvor Volkswagen har paved the way for motorindustrien. Please stop med det. Nå, det har jeg ikke nogen indflydelse på. Jeg er bare ikke særlig begejstret for pianolag. Produktionen starter til næste år, og vi har ikke de danske priser endnu, men øh, forvent, den bliver dyr, men forvent også, den bliver absurd lækker. Jeg glæder mig helt vildt meget til at prøve den. Jeg var så tæt på at lande en plads på den internationale pressepræsentation i LA her i slutningen af december, men Danmark er bare et meget, meget lille marked, og vi sælger ikke særlig mange sælger. Så øh, det var en af de store lande, der fik den plads i stedet for, så jeg må pænt vente i køen, indtil vi får en pressebil til Danmark. Forhåbentlig i foråret 2022, og så har jeg meget mere om, hvordan den nye SL i virkeligheden kører. Hos Toyota har de øjensynligt vanvittigt travlt for tiden, så derfor så har vi hele to nye Toyota-modeller med i dagens Bilnyder. Hvis vi starter med Toyotas første rigtige elbil, for det er i virkeligheden nok den, der er mest interessant, fordi her i Danmark lige nu, der er kunderne altså hunde for elbiler. Den hedder, nu undskyld mig lige, for jeg skal lige konsultere, den hedder BZ4X. Lille B, stort Z, 4X. Lyder lidt som koden til dit, til dit WiFi-netværk, ikke? Grunden til navnet er at i Teotas egen øhm, visdom har de besluttet sig for at lancere et nyt under elbilsbrand under Toyota, så alle de biler, de, der kommer elbiler, der kommer, er det syv nye elbiler, de skal nå at lancere siden inden 2025. De kommer alle sammen til at hedde BZ først, og det er fordi, det er en forkortelse for Beyond Zero. Altså Zero, ingen udledning af CO2, typisk sådan en stunt, og 4X, det ved jeg faktisk ikke helt, hvad står for, men det er nu engang navnet. Navnet er, hvad navnet er. Man prøver lige at se på billederne, den ser sgu ret tjekket ud. Altså Tjosa, de er ved at komme op på beatet med det der design. De havde også nogle jammerlige år, men jeg er glad for at se, at de igen tegner med en spids og skarp pind derude. Det kan godt være, at alle ikke men den har i hvert fald kant og karakter. Den kommer i to udgaver. En forholdstrukken og en fjulstrukken udgave. Den forholdstrukken udgave får 204 hestekræfter, og den fjulstrukken får 218 hestekræfter. Det rækker til 0-100 tider på henholdsvis 8,4 og 7,9 sekunder. Tophastigheden er begrænset til 160 km i fordi hey, Toyota gider faktisk ikke det der med, at du kører 200 km i på den tyske autobahn, og så skal du lade konstant. Det er der bare dårlig energi i, ikke? apropos lade konstant, den vil kunne lade med op til 150 kW og hjemmelade ved 11 kW. Det er meget som de fleste biler på markedet. Nu i de tre ligger på de kraftigste udgaver på 150, men de fleste andre elbiler øh, kommer med, med, med hurtigladning på 150 kW. Og det er 80% opladning på en halv time ved en hurtigladestander, og det er nok der, hvor branchestandarden kommer til at være i fremtiden, på trods af at Hyundai og Kia, de sparker til den for at få den over 200 kW. Så det bliver spændende at følge, hvad der egentlig bliver standarden. Men det her, det er der, hvor Toyota mener, at, at det er ligesom rigeligt. Hvis du skal op på den høje standard, så, så har du en masse komponenter, der bliver meget dyre i bilen. Så det er sådan en afvejning af, at har du virkelig en brug for at kunne lade de der 80% på 20 minutter i stedet for 30 minutter. I virkeligheden afhænger det bare af, hvor langt, det om at spise en cheeseburger. Det er en anden ting, nu på bare en tangent. Batteriet er på 71,4 kWh. Det er en batteri, og det skulle give en WLTP-rækkevidde på omkring 450 km. Det er også meget på par ved branchen ligesom. Ligger på, det vil sige, når det er hammerne koldt, og øh, du kører frisk til, så har du en realistisk rækkevidde på 350 km. Og honestly speaking, det er mere, end hvad de fleste af os kører på en helt almindelig dag. Så det ser egentlig også meget godt ud til Toyota. Det vigtigste er dog, at Toyota stemte ind i kampen. Og jeg ved godt, de siger, at vi har, bygget, eller vi har bygget hybridbiler siden 1997, så vi har været elektrificeret længe. Det kan godt være, at jeg har det, men jeg har ikke haft nogen plug-in hybrider, og jeg har heller ikke haft nogen elbiler. Og det var ærligt talt begyndt at se lidt sølv ud for verdens største største næststørste bilproducenter, de ikke rigtig var der. Nu kommer de, og det, det bliver interessant at se, hvad de andre b modeller vi skal møde inden 2025, bliver, fordi de er travlt, Toyota. Så jeg forventer, at de fortsætter med at spytte nye modeller ud. Du, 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 du. Øhm, med, en, med en hastighed, der selv vil få øh, den tweetende ekspræsident til at tænke, det er alligevel hurtigt. Det er alligevel vildt, de har så mange nyheder, de ligesom er ud med. Og apropos, nyheder, de er ud med, så er der også denne her fra Toyota. Nyheden hedder Toyota Aygo Cross. Ikke Aygo X, men Aygo Cross, selvom det er Aygo X. Det er bare, så vi undgår de der misforståelser om, hvad bilerne egentlig hedder. Så, den afløser den gamle Toyota Aygo, som var et samarbejde mellem Toyota og PSA-gruppen. Citroën C1, Peugeot 108 og Toyota Aygo var dybest set identiske biler. Men nu har Toyota valgt at gå tilbage til deres egen platform, så den er baseret på samme platform som Toyota Yaris og Toyota Yaris Cross. Den nye Aygo S X... Gjorde jeg lige det? Det gjorde jeg. Den nye Toyota Aygo Cross er større end den udgående Aygo, og så er den også noget højere. Den spiller ind i det der med, at vi gerne vil sidde i lidt højere biler, så det er sådan lidt SUV-agtigt, det Toyota egentlig er gang i. Den ser meget godt ud, hvis I spørger mig, og den er selvfølgelig mere rummelig end forgængeren, fordi den netop både er højere og bredere og længere den kommer ikke til at komme i en plug in udgave eller noget som helst andet. Den kommer bare med en 1,0 liters træsylinder benzinmotor på 72 hestekræfter. Så noget af den der basis ting, vi kendte fra den gamle Toyota Igo, det holder den nye Igo Cross fast i. Det bliver en rimelig basic bil, samtidig med at den har en masse af de nye teknologier, som man jo forventer i en ny bil. Introduceres til næste år, og vi kender ikke prisen på bilen nu. Vi kender heller ikke prisen på den nye Toyota BZ4X. Men de kommer, og Toyota har været ret gode til at prissætte deres biler rimelig skarpt de seneste år, så jeg har ret store forventninger til begge biler. Og to biler, der jo bare viser, at Toyota er slut med tonnerosesøvnen. Så det bliver super, super spændende at se, hvordan de kommer til at performe. Jeg glæder mig til at komme bag rettet af dem i 2022. Så er der kommet nye crash-test-resultater for Euro NCAP, den organisation, som sikkerhedstester biler her i Europa. Og vi er rimelig vant til at de fleste nye biler, de skøjter bare lige ind og får fem stjerner. Og øh, det er også, hvis man ser på den seneste testrunde, resultatet for, for mange biler, den nye Ford Mustang Mach-E har fået 5 stjerner. Øh, Hyundai Ioniq 5 har fået fem stjerner. Den nye Hyundai Tucson har fem stjerner, Toyota Yaris Cross har 5 stjerner. Q4 e-tron har fem stjerner. Der er masser af stjerner biler derude i Mireja. Men det er i virkeligheden, altså det er i virkeligheden værd at derhen, hvor langt de fleste biler får fem stjerner. Det skal lige sige, at den her sikkerhedskonkendelse er indstillet på, der er ligesom fire parametre, man måler på. Man måler på, på voksensikkerhed, man måler på børnesikkerhed, man måler på fodgængersikkerhed, og så måler man på, om den har de her assistenssystemer, som er med til at hæve det generelle sikkerhedsniveau. Så man kan sige, hvis man går kigger, man kan alt bare gå ind på Your hjemmeside, så kan man selv sidde og grave tallene. Men hvis man kigger på de tal, der er vigtige for dig, der sidder bag rattet, fordi du gerne vil overleve, så er det helt klart voksensikkerheden, der er vigtig, og børnesikkerheden, hvis du har børn med. Fødgængelsesikkerheden, det er, hvis du gerne vil gøre en god gerning, hvis du kører folk ned, så vil du godt sikre dig, at de overlever så meget som muligt. Og det med assistenssystemerne, det er sådan lidt mere, hmm, er det vigtigt at have lanekeeper på? Jeg slår det ret tit fra, for jeg synes faktisk ikke, at lane er så fantastiske. Så de, synes, altså, de, de irriterer mere, end de gavner. Så den del er måske mere blød, men du kan gå ind og se specifikt på de fire punkter, hvordan de performer. Og for at få fem stjerner, så skal du performe solidt i alle fire kategorier for at få topkarakteren fem. Nå, men fem stjerner, det er ligesom det, vi forventer efterhånden, og så er der nogen, der skuffer en lille smule faktisk ved ikke at få fem stjerner, og her vil jeg fremhæve Opel Mokka og uh, Citroën C4, den nye C4. De har begge to kun fået fire stjerner. Det betyder ikke, at de er fuldstændig selvmorderisk og farlige at sætte ud, men de performer ikke videre imponerende, når vi kigger på på voksens sikkerhed og så på, på fodgængersikkerhed. Så, så det er egentlig både dem, man kører ned, der kommer lidt mere galt af sted, end ellers ville, og dem, der sidder bag rattet, som kommer lidt mere galt af sted, end hvad man ellers ville. Men man kan selv gå ind og tjekke tallene, og for nogle er sikkerhed absurd vigtigt, at man en ny bil, for andre er det sådan mere, hm, det er sekundært, for du køber ikke en bil for at køre galt i den. Det kan, det kan ske, det er en god ting at have med, men det er jo ikke det primære, man går ud og vælger en ny bil på. Øhm, så er der de biler, der bare falder igennem, men det er også lidt måske forventet. Dacia Sandero Stepway, den får to stjerner, men hey, Dacia bygger også biler, som de siger skal konkurrere med tre år gamle brugte biler og ikke så meget nye biler, så de har sådan lidt et særligt segment, og spørgsmålet er, om sådan en Sandero Stepway er mindre eller mere sikker end en tre år gammel Peugeot 208. I don't know, men folk, der køber Dacia, de, gør nok, de er nok nogle af dem, der tænker, hmm, sikkerhed er ikke så vigtigt, jeg vil bare gerne spare nogle penge og få så meget bil for pengene, og hey, det får I hos Dacia. Og så har Volkswagen endelig løftet sløret for, hvordan den næste model i deres ID-serie, nemlig Volkswagen ID5, kommer til at se ud. Vi har godt vidst, hvad det drejede sig om, nemlig en coupé udgave af ID4, så det er ikke fordi, den overrasker specielt meget. Så basically ja, det her det er en Volkswagen ID4, men med en lidt mere faldende taglinje. Og det der coupé-format, som jeg altid ender med at synes er en anelse åndssvagt, fordi du får så en bil, som har mindre praktisk anvendelig end den klassiske format Men der er nogen derude, der bare er hunde for de coupéformede SUV'er. Og hvis du aldrig bruger bagsædet og slet ikke bruger bagagerummet, så kan du egentlig være ligeglad. Og så kan du godt købe dig en kopi, selvom jeg mener, at det er åndssvagt. Hvis ikke du ved, hvorfor jeg synes, det er åndssvagt, så prøv at se nu af mine test af suv coupéer. Jeg har argumenteret for at det i gange, så det skal jeg egentlig spare jer for her. Også fordi nu kan jeg godt mærke, at nu har jeg feberanfald undervejs, så nu gider jeg faktisk ikke at lave flere nyheder. Nå, men vi skal lige gøre i de fem færdige. Den kommer kun med én batteriudgave til at starte med, så det er på 77 kWh. Det giver en rækkevidde på 480-520 km, fordi den kommer med tre forskellige motorversioner. Den kommer i en 175 hestes udgave, 204 hestes udgave og så en, en, en 299 hestes GTX udgave med fjulstrækker. Det er GTX'erne med fjulstrækker, der kun, kun kan køre 480 på en opladning, mens de to andre kan køre 520 km på en opladning. Man har jo stillet på ladehastighederne i forhold til i 4 og i 3, så den lader faktisk med op til 135 kW. Så hurtig opladning ja, så skulle du kunne få 320-390 km på en halv time på en hullydtslandsstandard. Det er meget godt. Det, der også er interessant ved den, det er, at når den lanceres, så får den Volkswagen Software-pakke 3.0, og nu siger Volkswagen, at der ikke skulle være skyggen af bøvl, og lade og forsinkelser i deres software. Og det er da dejligt, at vi er nået dertil. Jeg vil sige, at jeg lige testede det 3 den gjorde det egentlig også rimelig anstændigt i den seneste opdaterede udgave. Så ja, der har været lidt vanskeligheder med det der elbilsoftware fra Volkswagen Gruppens side, men nu lader det til, at de har nælet den. Hvis vi lige kigger på, hvor meget adskiller den fra det 4 ja, det er et godt spørgsmål. Prøv at se kabinebillederne her. Der sker så meget lidt for Elite 4 Og det er jo en smagssag. Hvis man er til pianolag og trykfølsom skærm, så er det jo en fantastisk kabine, for den er helt stilren. Hvis man som mig har lidt stramt med pianolag og trykfølsom skærm, så er det en lidt irriterende kabine, og så kan det være, at man bare skal overveje en Enyaq Coupé eller en Audi Q4 Sportback i stedet. Men hey, valg er jeres. Vi kender ikke priserne nu, men bilerne, bilerne kommer til næste år. Og leveringsmæssigt, ja, men alle slås jo med chips mangel, men bilfabrikkerne lader til at have lidt kortere leveringstid på deres elbiler, fordi de vil rigtig gerne have nogle elbiler ud at køre, fordi elbiler gør, at deres samlede CO2-udledning bliver lavere, og EU uddeler bøder, hvis, hvis fabrikkerne udleder for meget CO2 på deres modellprogrammer, så de vil rigtig gerne have nogle elbiler ud at køre. Så jeg tror, at chipsene bliver prioriteret lidt over til de der elbiler, fordi de giver jo nul lokal CO2 udledning Det var alt for den her uge. Tusind tak, fordi I så med, og ligesom sled jeg gennem det her coronasvedige, svedige nasalt lydende stykke bilnyhedsvært. Men øh, hey, Alternativ var ikke at fået nogle bilnyheder, og det ville jeg jo gerne have. Ikke? Så jeg håber, I, I er kommet over det, og jeg regner med, at I næste uge at være ude af min coronakarantæne. Imens så kan I jo også hygge jer med at gå ind på www.kfdghandsker.dk. Besøg webshoppen, se nogle af de nye varer, der er kommet, blandt andet de nye konjakfarvede handsker. Og ja, de er ikke De får sådan nogle konjakfarvede, som jeg ikke lige har fået hjem. og husk, Brug, brug øh, rabatkoden BLACKKUFFERT, så er der 20% rabat på alt, frem til næste lørdag, den 13. november. Tusind tak, fordi I så med. Husk, abonner, husk at abonnere, husk gå ind og følge KUFFERT og på Instagram og Facebook. Men øh, først og fremmest, abonner og del. Og øh, vi ses der igen næste lørdag, hvis ikke vi ses mere. I den kommende uge kommer der andre interessante biltests op. Der kommer blandt andet biltesten om, hvilken i træ du skal vælge. Den med de lille eller store batteri. Så hey, se med. Og i morgen, søndag. Hvis du ser den her lørdag, altså, så kommer der en søndagsspecial, endnu en søndagsspecial, som handler om Volvos stationcars og øh, deres traditioner. Jeg er ude at køre både Volvo 145 og den nye V90 Cross Country. Så der er masser af gode sager her på kanalen. Hvis du ligesom mig eventuelt skulle have fanget en corona selv isolation så giv den gas og gå amok. Og like og kommenter og gør alt det, man nu gør, når man er medieforbruger i 2021. Tak fordi du så med.